Let's go. Det er optur, mand. Hvad så sammen? Velkommen til dagens stream. For i dag og de næste to dage, der kommer vi til at sidde live for det studie her et par timer før major kampene, hvor vi skal sidde og komme med den her fede transition. Kæmpe skud til Balder for at fikse den på meget kort tid på toget på færgen. Hvad hedder det? Vi har et mega fedt studie her. Og turen her, hvor jeg har betalt hele turen, eller det er faktisk Antisem, der har betalt turen. Så hvis I godt kunne tænke jer at støtte det projekt her og se nogle flere af sådan noget her i fremtiden, hvor der er, vi analyserer kampe, og vi sidder og snakker om CS og alt muligt fedt, så hop ind og køb noget merch inde på antisem.dk. Det vil jeg sige. Det skal I bare gøre. Det skal I bare gøre. Vi kan godt lige sælge 5, mens vi er i gang her. Vi kan godt lige sælge 1500, det er i hvert fald 100. Er folk stadig i skole eller hvad? Det må man også lige forvente. Vi går tidligt live, men problemet er også, at kampen lige starter allerede kl. 16. Det gør de. Og vi skal gerne derud omkring, vi skal i hvert fald herfra omkring 14.30 i hvert fald, fordi vi også lige skal... Men Mikkel er god, er den, ikke? Vi har sådan en clip-on mikrofon, der kom sgu lige inden fra siden af. Kom der lige en iskold bamse her engang. Der var i går, der var kvartfinaler. Skal vi lige køre igennem dem engang, hvis vi lige tager en mega vild transition her? Den er så grim. Det var meget svært at se. Altså jo, noget af Heroic-kampen så vi, og G2 og Nip, der var næsten umuligt at se, fordi den sad vi og så på... Jo, men man er jo stadig, man ved jo stadig, hvad der skete sådan lidt, ikke? Man ved stadig, hvad der skete, ja. Der var... jeg så en rundt, hvor Nico, han fik et... han fik tre mand i one deep i en pistol rundt, og det var lige... Det var faktisk rundt, der er noget på hotellet jo. Det kan godt passe, ja. Det var, men kan det ikke passe, at der stod 15-11 eller sådan noget der? Det var sådan noget helt åndssvagt noget. Jeg tror, det var 10-8, og hvad noget hedder Heroic... Det var en vigtig runde, som Nip skulle vinde, og så tager vi den bare. Jo, jo, men det var pistolen. Det var 10-8. Det var forsparet efter pistolen eller sådan noget. Ja. Hvor Nico går og laver et triple kill headshot, og så hopper... Jeg tror, det er Hunter, hopper op på A-side. Det må da være lige far, men man burde da lige skulle se det. Nico Ace. Nico Ace part 2. Jo, jo, det her. Nico Defense Bombsite. Jeg tror, det er omkring de der 10 runde. Ja, 10 runde der. Den er så åndssvagt, den her. Prøv at se her. Der står 8-9. Looking for the triple 45 seconds. They're all over him. Grenades left and right. Mand der, altså. Jeg synes, jeg finder flere hoved. Det er det. De må bare ikke, gå ud mand efter mand. Ikke mod Nico. Altså, de skal ud alle sammen samtidig, hvis det er. Og så sørge for at få ham ned. For det der med at gå ind, fordi de ved, at sådan er der. Så at de to mand bagefter, de vælger at gå ind, det er for fjollet. Det er simpelthen for dumt. Jeg vil mene, turneringens bedste spiller indtil videre, det er Nico. Nu har jeg så fulgt med i alle de kampe, der bliver spillet. Han er simpelthen så varm. Men det er også det, man kæmper jo lidt efter. Det er jo, Major er jo lidt... Nico er alt for god indnyttet. Det er helt åndssigt. Det er han jo. Han skal jo nerfes. Han skal nerfes. Men altså, kigger du på Majoren, det er jo det samme som at kigge på Champions League i fodbold, ikke? Det her, det er ligesom i Aksa, man er det bedste hold, men også spændt den bedste spiller jo. Og så, nu får vi jo så lov til at se live Saiwoo mod Simple i dag jo. Og det er jo også... Det er altså, to det er rigtig to stærke verden, spillere. Kommer til at spille mod hinanden, ikke? Så, ja. men man kan jo så lidt sige, hvis G2 går og vinder hele Major, som, altså, de ser jo helt stærke og favoritter. Måske også favoritter til tætten, eller hvad? Jamen, det er sådan... Altså, jeg føler ikke, de har mødt et hold, der skulle stoppe dem. Fordi hvis der er, man ligesom... hvis der er, man sidder og ser mod G2, hvem det er, de har mødt? De har været Legends. Så de havde ikke ligesom der Challenger Stage, hvor Flames og FaZe og Astralis, de har spillet på. Men de startede ud med at spille mod Flames på den bedste ud af en. Den vinder de. Ikke sådan vinder 16-11. Det er ikke fordi, de vandt den sådan mega skråsikkert. Ja, G2 de fører os. Nej, ikke G2. Flames de fører os nogle runder og sådan noget. Jamen, det var... De havde kampen i hænderne. Jamen, det var det. Vi glæder os rigtig meget til at komme ind og se kampen i dag, fordi at, vi skal ind og se Na'Vi mod Vitality, og vi skal se Gambit mod Furia. Mega fed kamp, dog Heroic lavede lidt for meget spænding. Ja, det skal vi også bede om. Det er en kvartfinal, og de er i semifinalen nu. Det er altså, perfekt. Det vi sidder og håber på, det er, at vi kommer ind til sådan en kamp. Begge vinder et map. Sidste kamp bliver 15-15, og så er der bare OT gange 4 eller sådan noget. Det skal vi bare have. Og så sidder Jax i bar mave på Majoren i arenaen og ligesom går amok derinde. Det er sådan, det vi skal have. Vi skal ikke have de der 2-0 kampe der. Vi skal have en overtime kamp. Men jeg er bare bange for, G2 ser sæt med stærk ud. Så hvis jeg tror godt, de kunne finde på at tage Heroic 2-0. Fordi de er simpelthen for gode, G2. De er simpelthen for gode. Drømmescenariet vil have været Heroic mod Nip. Altså, også som danske tilskuere i en halv film med svensker. Det er, altså der vil kunne blive låst et par bajer i nakken af folk. Det kunne være 100. Det var sådan en rigtig derby-agtig stemning. Det er der, vi skal vende hvad tilbage. Skåne tilbage. Ja, det... Vi skal have skåne tilbage. Hvad er jeres forventninger i forhold til de næste kampe? Hvem tænker I, I tager sejren? Uha. Jamen Altså, hvis vi tager Gambit og Fury først. Altså, jeg sidder her og tænker, at Gambit er favoritterskampen, ikke? Ja. Måske også store favoritter. Jeg tror ikke, man skal undervide Fury, fordi overhovedet ikke.
den eneste kamp, jeg faktisk har set med Fury, det var der, at de tabte mod Astralis. Og det er også lidt, jamen det er også et, man kan sige, det er jo bedst ud en, så det kan være lidt begge veje. Astralis, det måske, de havde et godt game der, men de havde så også rigtig mange dårlige games. Men de vinder mod Maus og Skotthold, det er så også en bedst ud en. De vinder mod Liquid. Liquid har ikke vist det bedste niveau. Ej, Liquid, de har også godt nok været lidt spøjse. Man mere af dem, men... Og så Entropic. Entropic har været rigtig skarp til Major. Det har spillet godt, men det har været en fornøjelse at sidde og se på. Under upcoming matches på kampen med Heroic, jo den er der. Hvad siger vi her? Der er faktisk... det er sgu ikke engang, fordi at Austin er så sikker på G2 igen. Men det er også fordi, Heroic er jo ikke et dårligt hold. Overhovedet ikke. Altså, de er... Hvis vi ser, hvad Heroic de har gået igennem her engang. Der ser vi, de har vundet mod VP i går. Og det var også en... de så fandme ud til at styre på det faktisk. Vi lige går tilbage her. Det er svært at huske nogle kampe. Vi sad heller ikke og så alle kampene i går, fordi at, vi ligesom var lidt... vi var gerne med at rejse over, og der havde vi lidt problemer med nettet. Så derfor kunne vi ikke lige få set alle kampene, som vi gad. Men vi så Mirage, og der så Heroic altså ud til at styre på det. Jeg tror faktisk, det var på Inferno. I en rimelig presset rundt, så laver... Jeg tror, Katie er måske det vildeste flik, jeg nogensinde har set. Skal vi lige prøve at se, er det ikke det klip her? Prøv at se der. But no health, and Foot knew exactly where he was. Kadian steps in. I'm obviously he's got a kill. Spinning, looking for the next, and it's yet to dark. Smoke's gonna start. Oh, what a recovery! Det er bare mystisk ud. Det er bare hans smus, der bare klikker ind på ham igen. Det er fuld hack der. Det er fuld hack der. Du må finde refreshes ind med 3. Ja, Diglas på. Jamen, det så jeg godt. Der var folk, der skrev om det på Twitter. Men det så jeg ikke den rundt. Flashed it in, and Yekandar's got a double. Completely blind and no chance of fighting back. Tess's, oh, a couple stellar trades. Beautiful headshot, but man, Cluster's been chilling here this whole time, and there's no way that they'll realize he's in this position. Some really big plays to that. And he's even let the buy as well. Doesn't immediately commit to that. And then, oh, and Willy, well, he's got one on the left, and he has to assume he's got one on the right. There's the headshot. Knows how to get lined up, and a double kill for Refresh. He sees the play coming as well. Kicker is going to walk right into it. Refresh. Helt varm. Og når man har vundet sådan en runde der, det kan så ham det bare vildt. Så ham det bare vildt. Og det er det, der handler om. Det handler så meget om momentum. Jeg tror også derfor, hvis vi lige skal snakke om noget. Flames til Majoren her. Det blev nødt til. Altså, det var første, kan man sige, stream fra over for Sverige her. Og vi har slet ikke siddet og snakket om, hvad der er sket i hele Majoren. Hvad hedder det? Flames, de har bare kørt på, at de bare har spillet godt. Og de bare, altså, man kan sige, at... Folk har været bange for dem, faktisk. Det tror jeg også, fordi at... jeg tror også, at folk, de har underestimated dem. Men Flames, de har haft så meget confidence, at de bare har lavet de plays, de har lavet med fucking stil. Altså, der er så over på Nico der også, ikke? Er ikke der noget? Jamen, ham der er Nico der. Fuldstændig varm. Han er sindssyg. Han lander bare nogle vilde skud, og jeg tror også, at han er nogle gange rum med Deagle og bare det sådan, har det for vildt. Du ved, alle de kan han laver, det er bare impact kills, du ser hele tiden. Præcis, mand. Men man kan også bare tydeligt se i Flames spillestil. De er bare ikke bange for at løbe ud. Nej. De er slet ikke nervøse for noget som helst. Og de ved... Og de rangerer top 10 nu i hele verden. Det er sindssygt, ja. Det holder sig til salg. Antisem. Skal vi købe dem? Skal vi købe dem? Jeg skal lige have headset på en gang, fordi vi har formået at så få nogle reporter ud. Vi er her i studiet, vi stiller om til JK, der er ude i den svenske natur. Jamen, hej, det er mig, Jakob Gudn.dk Knudsen. Jeg spiller højre bak for Astralis, og i dag der er jeg ude ved den nye navngivet Avicii Arena, fordi vi skal ud og se den nye, nye major, som vi venter på i næsten 2 år. Det bliver altså virkelig, virkelig spændende. I dag der har vi jo 2 spændende kamp mellem... det er Fury og Gambit, og Na'Vi og Vitality. Na'Vi og Vitality er selvfølgelig en meget, virkelig god og spændende kamp. Gambit, Fury er også rigtig god og spændende. Jeg ved, at de Fury der, de kan lide deres Maxburger. Jeg så en køb det største mål nogensinde inde på Maxburger i går. Hold kæft en stemning. Men nej, som I kan se her, rigtig mange mennesker, der står herude. Prøv lige at vise rundt. Der er virkelig travlt herude ved Globen. Der er virkelig god stemning. Magisk stemning. Nej, han er her ikke. Men nej, ellers så går det godt. Vi venter egentlig bare på, at det hele står i gang, og vi kan komme ind ad dørene. Hvad tænker I med kampene? Hvem ser I vinde her i aften mellem Fury og Gambit? Jamen, vi har godt nok siddet og snakket, og vi er faktisk ikke blevet enige, men altså, en Gambit-sejr og en Na'Vi-sejr, det er vi næsten sikre på. Men der er faktisk nogle i chatten, der tror, at Vitality de, godt kunne finde på at tage mod Na'Vi, men det er godt nok meget, meget usandsynligt i mine øjne i hvert fald. Jeg må lige stille den om herfra, ikke? Har Vitality, har de vitaliteten til at holde op mod et hold som Gambit? De skal spille mod Na'Vi, men... Fury! Na'Vi! Altså virkelig, det er jo også det. Det er lige præcis det. Der er så meget energi i luften. Man kan næsten ikke engang holde styr på det mere. Altså, det jeg tænker mest, det er, der kommer til at være måske købt nogle AK'er i aften. Måske nu også nogle M4'er. Måske den med pølsen på enden. Det bliver altså super spændende. Måske vi får set noget utilbrug. Nogle lineups med nogle smokes. Nogle A-takes. Nogle B-rushes måske. Altså... Jamen, det der sker herude, det er selvfølgelig, at vi er ved Globen. Der er virkelig god stemning.
der er sat så godt op. Vi har simpelthen også remembrance-tåren her, bare altså, virkelig god. Men derude i chatten, hvad tænker I? Hvem vinder det hele? Fordi jeg tænker lidt, dem, altså Heroic, de danske drenge, de har jo lige lidt om nu, ikke? Jeg er på vej ind på den amerikanske ambassade i Stockholm, hvor vi skal ind og spørge nogle ambassadører om, hvad de synes om kampen i aften. Fuck, man. Der er virkelig, der er ikke så mange endnu. Jeg håber, der kommer nogle flere. Det er også først klokken 16, eller nej, klokken 14 allerede, ja, åbner de portene, så om en times tid burde der faktisk være mennesker dernede. Så godt, jeg ikke har mine billetter med. Det der sker her ved Globen i Stockholm, det er, at vi har taget på en kaffebar for at kunne affakturere kaffe på Jacksons regning. Der sker virkelig spændende ting herinde. For eksempel, jeg har fået en americano, og Balder han kører en skim milk. Skim white. Det er rigtig fantastisk stævne. Virkelig energien herinde. Det bliver ved med at være vanvittig. Der er så mange folk i vildt tøj. Prøv at se ham derude. Nå nej, det er bare en håndværker. Men stadigvæk. Stemming er der. Lige før der så vi Richard Lewis. Lige før at Balder han mistede sin telefon, og en hjemløs kom tilbage med den til ham. Men ellers så virkelig godt aktivt. Faktisk rigtigt. Har vi fået fat i nogle fans? Ud at finde nogle fans her nu. Stil dem nogle spørgsmål. Ud at finde nogle fans? Jamen jeg tænker I. Nå, prøv at se. Der er en fan lige herude fra kameraet. I kan ikke se ham, fordi han er ude fra kameraet. Nå, hej du. Hej. Jeg kommer det på lukker det på. Nå, hvem holder du med? Ja, men jeg holder det med, der er Ninja Sepriamus. Ninjas? Men de røde? Ja, men dig nej til det. Det er ikke helt sikker på, Nikolaj. Men altså, de kan prøve igen. Hvad med Heroic? Hvad synes du om dem? Åh, det var ikke en dansk jævla. Nej, de er ikke nogen danske hjælper. De er nogle gode drenge. Bare roligt, tag dem nu sammen. Jeg holder på, at de går derop, og der er ord op på tårnet. Væk nej. Nå, tilbage til kaffen. Men altså, den her den er virkelig god. Jeg kan smage nogle let ristede bønner. Måske kolumbianske. Smager virkelig bare godt. Hvad med studiet? Hvordan går det? Er der nogle spørgsmål fra diverse seere? De vil gerne have nogle svar fra seerne, fra fansen faktisk. Der bliver skrevet her, om I ikke kan gå ud og finde nogen. Ask a question about the winter for our YouTube channel. We're live. Okay, we have some questions. So where are you guys from? We're from Sweden, here from Stockholm. Yeah. So what do you think about it being held here in Stockholm this year? It was held in Dreamhack once, right? Yeah. Back in the old days. Oh shit. Sorry, it's a bit of a mess right now, but it's working. You can hear us. What are your team? Nip us out. What do you think? Navi? Du skal lidt tættere på med at komme med dit headset. Det er jo AirPods'en, der fanger lyden. Oh, you pick him? You've got Navi for your pick'ems. I mean, I'm supposed to be holding with the Heroic, but Navi's my pick'em as well. Yeah. Don't say that at home, but I mean, the Danish boys, Astralis is out, so I don't really care anymore. Navi, best players, I think. So hopefully they'll win. You guys going all the times? Only today? Okay. Well, I mean, hopefully we'll see Navi in the finals then. Thank you, guys.